Jo, det er jo tilfældigt, fordi jeg har da aldrig inden mistet landejendommen det. Der har aldrig regnet med, at jeg skulle leve på den måde. Og jeg kan huske første gang, jeg skulle herover i hjemløshuset. Og jeg fik at vide, hvem det der sådan er her, eller kommer her og sådan noget. Jeg tænkte, jeg skal ikke sidde sammen med sådan nogle narkomaner og bumser og alkoholikere og whatever. Jeg fatter ikke i dag, hvor jeg fik den energi, men det havde jeg bare. Samtidig med, at jeg er tillidsrepræsentant for maskinmesterne på Frederiksberg Kommune. Sad i en Frederiksberg Kommunalforenings bestyrelse, som er den fagforening, som har forhandlingsretten. Og i diverse sikkerheds- og samarbejdsudvalg. Alt muligt. Og jeg havde simpelthen for meget. Og så lige pludselig knækker filmen. Og det gjorde den så. Så begyndte jeg at drikke mere og mere. Og det var ikke til aftevand, jeg drak. Jeg havde da ikke regnet med det, fordi jeg er jo knoklet for at få en høj uddannelse og for at tjene penge, gode penge, og arbejde meget. Nu vil jeg sige det til unge studerende og whatever. Så siger, husk nu, penge er ikke alt. Fordi førhen, jeg havde mange penge, og var ikke så lykkelig. Nu har jeg ikke så mange penge, men jeg føler mig meget mere lykkelig. Jeg blev hjemløs, fordi at jeg røg i fængsel. Så da jeg kom ud, så blev jeg en del skader. Sådan rundt omkring på kroppen. Og så havde jeg en lejlighed, eller jeg fik en lejlighed på 5. sal. Det kunne jeg ikke bruge sin skid. Jeg skulle rende op og ned. Jeg havde en kæreste, som døde der, som jeg også havde datteren med. Og så måtte jeg rykke for lejligheden, fordi jeg havde siddet i fængsel og sådan noget, bla bla. Men der er jo mange ting, der gør en hjemløs. Altså, det var ikke bare at være hjemløs. Der er også nogen, der ikke gider bo i en lejlighed. Det er jo ligesom at putte folk i små skuffer. Det er en længere proces. Problemet er, at du ikke får en ordentlig bolig, og du får ingen starthjælp, når du kommer ud. Jeg kan ikke rigtig forklare noget mere hjem, fordi jeg gider ikke komme derind. Det er sådan et eller ja, hvad skal man kalde det. Et andet miljø, men samme type mennesker. Men altså, det er nogle plagetuler, mange af dem, hvis man kan forklare det på den måde. Altså her der er ingen, der snyder hinanden. Der støtter vi hinanden, hvis vi kan. Og har vi ikke penge, så må vi sgu vinde. Sådan er det. Og når vi sælger avisen, så er det jo ikke kun til os, pengene går til. Vi giver 12 kroner, vi tjener 8 kroner. Og resten af overskuddet, det går selvfølgelig til velgørende former. Til andre hjemløse. Jeg møder mange mennesker. Nogle der... Og alle de bemærkninger, der kommer. Hvis man for eksempel er op til nytår og siger, hey, godt nytår. Nej tak. De tror, det er avisen, men man prøver at prakke dem på. Hey, godt nytår. Nej tak. Ha' en god weekend. Nej. Eller, jeg er flad. Det var ikke det, jeg spurgte ham. Jeg sagde, kan du have en god weekend, eller have en god aften? Eller? Nej. Så er det vel at være. Og så gik det helt amok, og jeg begyndte at drikke mere og mere, og noget cola og whatever, jeg lige kunne fat i. Og så til sidst fyrede de mig. Men de trak den langt. Inden der havde de sendt mig i noget behandling i stedet. Kostede 75.000. De betalte 50.000, og jeg skulle så selv betale 25. Det er jo færdigt, det er fint. Men det hjalp bare ikke. Politikere og mange andre, de ser slet ikke den her side af samfundet. Det gjorde jeg heller ikke selv, da jeg arbejdede som maskinmester og tjente de her rimelig gode penge. Når jeg så sådan en hus og bisælger, der tænkte jeg da også, og det er jeg flov over i dag. Men fisk dog ud og find dig et job. Altså, jeg er jo ikke ked af, at jeg har det, som jeg har det. Så er det måde. Jeg synes, det har givet mit liv meget mere indhold.